Det her, det er vedrørende fortrydelsesretten hos ProShop.dk og er ikke rettet mod en decideret køb, men i henhold til den site, de har. Fejlkøb kan ikke returneres, da ProShop.dk ikke yder virksomheder fortrydelsesret. ProShop.dk skriver først, at der er fortrydelsesret, men herefter bliver man som virksomhed fraskrevet retten. Og den her fraskrivning af fortrydelsesretten, den er så godt gemt, at det fremstår som rigtig dårlig forretningsetik. Jeg vil lige prøve at vise det over på hjemmesiden. Her er jeg logget ind som erhvervskunde, som virksomhed. Og så går jeg ind og skal finde et produkt. Så tager vi Adobe InDesign CS6. Vi kommer frem. Og så trykker jeg på køb, og så er jeg faktisk allerede i gang med købsprocessen. Det man så kan se her, det er, at jeg skal faktisk gå ind og godkende fortrydelsesretten, så vidt, og jeg skal også gå ind og godkende salgsbetingelserne. Og går man ind og læser fortrydelsesretten, så står der, at man har 14 dages fortrydelsesret, uagtet at jeg har logget på som virksomhed. Og jeg kan godt gå igennem det hele. Der står ikke noget omkring, at der er et frafald her, eller en fraskrivning af det som virksomhed. Der står, at jeg har 14 dages returret. Vi prøver at køre tilbage til PowerPointen. Det forløb, jeg har været igennem, det er den 25.10. Der har jeg som virksomhed købt Adobe InDesign. Jeg er logget ind med min virksomheds-ID, og her står der jo, som vi så, der er 14 dages fortrydelsesret. Jeg får en ordrebekræftelse, og her står der ligeledes, at der er 14 dages fortrydelsesret. Lad os lige prøve at kigge på den der ordrebekræftelse. Så hvis jeg går over i min Outlook her, der kan I se her har jeg ordrebekræftelsen. I kan se, at jeg har købt Adobe her. Og så kommer der ellers det allerførste, der står i den her ordre. Det er sådan set, at jeg har en fortrydelsesret. Den 14 dages fortrydelsesret. Men det har jeg så bare ikke, fordi at der står jo længere nede, og det er så et stykke længere nede. Det er ikke under forsvarlig returnering, heller ikke sådan returneret i varen. Så er der salgsbetingelserne. Her kunne man også forestille, men der er køb hos, der står der heller ikke noget om persondata, leveringsbetingelser, reklamationsret, nej. Anvendelse, nej, der står heller ikke noget der. Så er der 14 dages returret igen, det er måske her. Men det er det heller ikke, nej. Forsvarlig returnering, det er heller ikke den, er de i tvivl, og så videre. Returnering, der kommer det så. Her har vi så særlige bestemmelser for erhvervsdrivende. Og det vil sige, at hvis du er en blomsterbutik, eller en skobutik, eller noget tilsvarende, altså du har et CVR-nummer, så er det altså de her afvigelser, der står hernede under 5 af 4 sider ned, at der gælder de samme salgsbetingelser som for forbrugere, dog med følgende modifikation. Der er ingen fortrydelsesret for erhvervsdrivende. Det er det, jeg kalder skrevet med småt langt nede. Jeg har jo kontaktet ProShop den 1.11. og ønsker at returnere produktet. Det er ikke pakket ud, og opfylder alle andre krav til at komme retur. Den sidste korrespondance, jeg har med dem, det er en mail, hvor de skriver, at jeg som kunde, de vil høre deres leverandør Adobe, om de eventuelt vil tage den retur, og så vil jeg høre fra dem igen på mandag. Det gjorde jeg så ikke. Jeg vil så også sige, at hvad deres leverandør har med, den handel, som jeg har indgået med ProShop at gøre, det er mig faktisk irrelevant, også juridisk. Jeg har så kontaktet dem løbende mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og det er faktisk først i dag, at jeg får fat i dem på telefon, og supporten lover så at vende tilbage. Det gør de ikke, og derfor så oprettede jeg så en Trustpilot-sag på købet.
Det jeg så laver en Trustpilot-sag på også, det er simpelthen på, at det er uetisk den måde, at de fraskriver sig fortrydelsesretten over for virksomheder. Så den nye Trustpilot-sag her, det er simpelthen ProShops salgsbetingelser, de er for ugennemsigtige. På deres site, der står det ud til, at der er fortrydelsesret, men læser man alt det, der står med småt, så finder man ud af, at det er der ikke. Så klagen her over ProShops ugennemsigtige salgsbetingelser, den er jo, som du ser, den kan du finde på YouTube. Og jeg vil jo dags dato, det er den 8.11. Jeg vil ikke kunne anbefale andre virksomheder at handle hos ProShop. Og det er simpelthen fordi, at man i henhold til fejlkøb er simpelthen alt for sårbar, hvis man ikke har en returret.